Fred eller frihed? Hvis du skal ofre det ene for at holde fast i det andet, hvad vælger du så? Det er nok vores tids allerstørste spørgsmål. Og det splitter os som folk og som familier. Og ja, når man selv skal prøve at svare på det, så kan man også føle, at man bliver sprængt op indenfra. Fordi uanset hvad man svarer, så er der jo noget stort, der vil gå tabt. Og man vil komme til at forråde noget, ikke bare af sig selv, men også noget af det, som er det vigtigste ude iblandt os i vores fællesskab. Det har jeg valgt at skrive en roman om. En by i Europa. Den handler om Thomas, en hvid midaldrende mand. Efter omkring 30 år som politibetjent er han begyndt at se indvandringen som enden på europæisk civilisation. I hans private liv er alting også ved at gå galt. Efter mange forliste forhold er han begyndt at spørge sig selv, om han overhovedet ikke kan elske. Det er derfor, han har giftet sig med Katrine. Katrine, som er præst, og som tror på det gode i de fleste mennesker. Hun må aldrig opdage, at han ikke er sådan et menneske, som hun tror. Og når han ikke kan slippe tanken om Aisha, så er det ikke fordi, han er betaget af hende, nej. Det er heller ikke fordi, han er fuld af foragt for hende. Nej, det er kun en forbrydelse, han vil opklare. En by i Europa er en historie om en mand, som kæmper for at bevare sig selv, efter at han har mistet sine idealer, både for sig selv og sit eget liv, og for det land, som er hans. Hvordan lever man med at have tanker og følelser, som man ikke kan lide at have og ikke ønsker at have, og som ingen andre heller må vide, at man har? Hvordan lever man uset i sit indre mørke, mens lysene i Europa blinker?